Hej, her er en forklaring på, hvordan vi bruger Laplace-transformationer på funktioner. Laplace-transformationen er en form for en stamfunktion, hvor vi tager og integrerer funktionen f af t, men det er ikke den almindelige stamfunktion, for vi ganger nemlig den eksponentielt aftagende funktion e i minus s gange t på, for at få Laplace-transformationen. Og så integrerer vi fra 0 til uendelig. Rent praktisk, så det at integrere fra 0 til uendelig, det er egentlig, at vi integrerer fra 0 til n, og så tager vi bagefter grænseværdien, hvor n den går mod uendelig. Det er sådan rent teknisk, at det fungerer bedst. Men det er altså ikke den almindelige stamfunktion. Der er nogle forskellige sætninger og beviser, dem vil jeg prøve at give lidt hint til her. Den første, det er jo, at vi bruger utrolig mange gange det her delvis integration. Og delvis integration er, at vi integrerer et produkt af to funktioner, og så får vi først, at det er den oprindelige funktion gange den anden stamfunktion minus integralet af den første differentierede funktion gange med den anden stamfunktion. Så vi skal ligesom have noget, der med fordel kan differentieres, og så på sigt kan det være, at det giver 1 eller senere en 0, en eller anden konstant. Det er i hvert fald smart at vælge sit f og sit g, således at den man differentierer går hen og bliver konstant på et tidspunkt, når man differentierer den. Nå, vi ser her, at i det her tilfælde, der har vi jo en funktion, der hedder t gange e i minus s gange t, altså det her eksponentielt aftagende faktor, vi ganger på hver gang. Og vi vælger her, at g af t er den e minus st, og det vil sige, når vi integrerer den, så får vi jo minus s ned foran, så får vi en reciprok-værdi af det, der står foran t, og bevarer resten. Og det vil sige, 1 divideret med minus s, det er det samme som at dividere med minus s. Så det bliver altså g af t. Vi havde også, at den anden del af funktionen, det hedder t, og det vil sige, når vi differentierer den, så giver den 1, og det viser sig at være rigtig smart lige om lidt. Så vi starter altså med at integrere det her produkt her, og først så har vi altså vores store g, det var den vi havde her, gange med lille f, og så skal vi jo så integrere igen her om næste gang, hvor vi igen har store g gange med f-mærke, og den integrerer vi så igen fra 0 til n. Når vi indsætter her, sætter n ind først, så giver det jo n ind på t's plads, og n ind på t's plads der, så får vi det her, og indsætter vi 0 bagefter, så giver det jo bare 0, fordi der kommer til at stå t gange 0. Så det led har vi ligesom set bort fra. Her der integrerer vi igen, vi har minus minus her, så det giver 1 over s, det sættes uden for integraltegn, vi skal bare integrere den her eksponentielt aftagende funktion, og der er jo ikke noget produkt nu, så den er let at integrere, så det vil sige, at den giver jo så igen store g her. Og vi sætter igen grænser ind, som vi har gjort her, og når vi sætter 0 ind, så giver e i 0, det giver 1, og det vil sige, at vi får bare 1 over s i anden. Og hvis man lige tjekker efter her, så bliver det jo en minus minus parentes. Altså, vi har egentlig, at der står minus s, og så kommer der til at stå minus igen, så det bliver minus minus, så derfor bliver det til plus. Nå, nu har vi jo så nogle forskellige led med n i, men når vi lader n gå mod uendelig, så vil den eksponentielle aftagende funktion, den må gå mod 0, og det vil den her i øvrigt også, fordi det her, det tvinger den altså mod 0, selvom at n den bliver uendelig stor, så bliver det her altså 0. Så uendelig gange 0, det giver altså 0. Så det her led bliver 0, og det her led bliver 0, og tilbage har vi 1 over s i anden, og det vil sige, at det er vores store f. Det var den første af dem. Så
har vi, at det her, det var jo så for t, at vi integrerer den. Hvis man havde lavet det samme nummer med t i anden og t i tredje, så kunne man følge teknikken igen. Vi fik bare flere og flere led her, og den vender vi lige tilbage til. Men hvis man havde gjort det for t i ende, så ville man have fået n fakultet over s opløftet i n plus 1. Så den er lidt vigtig, men du kan eventuelt prøve at tage t i anden. Jeg skal lige holde tungen i munden med antal parenteser og minusparenteser og sådan noget, men teknikken er det samme her. Hvis man havde bare taget f af t lige med 1, så kan man få, at vores Laplace-transformation, den er 1 over s. Og bevis for den, jamen, ligner meget det, vi lavede før med, at vi integrerer først fra 0 til n. Og her står der bare gange 1, så det vil sige, at her er det jo egentlig vores store g, som vi havde før. Vi har integreret, og så sætter vi grænser ind. Det har vi gjort her og der, altså først n ind, og så 0 ind. Nu se, det her, det giver jo et hvert til opløftet 0 giver jo 1, og det vil sige, at det bliver bare til 1 over s. Det vil sige, når vi så bagefter lader n gå mod uendelig, så bliver det her, det vil jo så gå mod 0, fordi vi har opløftet i minus her. Og det vil sige, at det her led går mod 0, og 1 over s bliver så det, der bliver tilbage. Hvis man havde taget en eksponentiel funktion, som man gerne vil undersøge, så kan man se, at den giver det her. Og der skal vi lige lægge mærke til, at s skal være større end a. Det er en lidt vigtig detalje her. Så det er jo egentlig, men s, det er jo vores variabel her, men den skal altså være større end a her. Her er lidt regneregler for eksponentielle funktioner, potensregneregler hedder det. Først når vi ganger dem her sammen, vi er slet ikke begyndt at integrere nu, vi ganger dem her sammen, og det vil sige, at så kan vi lægge eksponenterne sammen, og så faktoriserer vi ved at sætte t uden for parentes, så er vi kommet hertil. Og jamen, så er det jo egentlig det her, der ligesom er vores konstant, så nu skal vi integrere, så rører 1 over konstanten ned foran. Og så indsætter vi vores grænse, vi indsætter n her, og vi indsætter 0 her, og vi kan se, at 0 i opløftet 0, det giver jo så sagt 1, og det vil sige, at der er det her tilbage fra det sidste led, og vi har det her tilbage fra det første led. Når vi lader n gå mod uendelig for det her, jamen så var det jo så, at s var større end a, og det betyder, at den her parentes her giver et negativt resultat. Det vil sige, at vi har igen en eksponentielt aftagende funktion, og når n går mod uendelig, så går den mod 0, og det vil sige, at her kommer til at stå 0. Tilbage har vi så det sidste her, nemlig minus 1 over a gange a minus s. Sætter vi lige det minus ned foran her, altså vi laver den her del om til minusparentes, så har vi bare plus her. Det vil sige, så kan vi ophæve minusparentesen ved at ændre fortegn, så det er minus a plus s, altså her, det her minus her, det ganger vi egentlig ind, og ændrer vi rækkefølge her, så bliver det 1 over s minus a. Og det betyder jo så, at det er vores Laplace-transformation. Nu er det jo så sådan, at det her det er ikke helt tilfældigt, at vi har lavet de her to opgaver her. For hvis at man har en funktion, der er en hvis Laplace-transformationen af f af t er stor f, så vil Laplace-transformationen af ex gange med f af t være det her, altså hvor vi trækker a fra. Vi husker lige, at store f, det var integrale fra 0 til uendelig for vores f af t gange med den her eksponentielt aftagende. Det vil sige, det er sådan set det, vi har til at stå her, og vi har jo så ganget vores e i at på her.
Og der kan vi bruge samme potensregneregler som før med, at vi trækker eksponenterne fra hinanden. Og så får vi jo så det her, altså minus s, og så minus a, fordi der står plus a der. Så det kan vi få til at være det samme. Og jamen det ligner jo egentlig meget det vi havde her, nemlig at der står noget med minus, og så står der en konstant foran t'et, og her var det konstanten s, så blev det til f af s. Her der står der s minus a i stedet for, og det betyder jo så, at vores stamfunktion her bliver f af s minus a, altså vores integrale her. Og ja, så det er egentlig bare, at vi har erstattet vores s med s minus a, og det vil sige, at så kommer der også til at stå s minus a her. Så ganger man en eksponentiel funktion på, så trækker man bare eksponenten fra herinde i parentesen. Så det giver os alt i alt den her oversigt her. Hvis man havde en funktion, der bare var tallet 1, så var Laplace-transformationen 1 over s. T, det var også den vi viste, det var 1 over s i anden. T i anden, den har vi ikke vist, men den var 2s i tredje. Jeg kan næsten sige, at der kommer 1 på der, og så det er nok 1 fakultet, 2 fakultet, og her er det jo n, altså t i første her, det bliver til s i anden, t i anden bliver til s i tredje, og det vil sige t i n, det bliver til s i n plus 1. Men var det den eksponentielle funktion, så blev det til 1 over s minus 1, og til sidst, hvis vi ligesom sammensatte dem, så kunne vi se, at så kunne det blive alt det her i alt. Så det er egentlig det for, nu skal jeg lige se, ja, det var det for nu.